Det er fuldstændig fucked up udenfor. Er det 2. juni? Og det er helt sindssygt det her. Øj, hvor sindssygt. Gaden, den er helt oversvømmet her. Prøv at se de gummistøvler. Prøv at se, hvor høje bilerne. Prøv at derovre. Det går helt op til de gummistøvler, så kommer der en bil kørende her. Det her. Okay, det går op over gummistøvlerne her. Prøv lige at gå ind i døren. Prøv lige ind i døråbningen her. Det går op over den knæ.